Det er et stort øjeblik, det her. Helt frem til den her bane åbnede, der var det sådan, at der kom en hurtigere frem i Danmark over vand end over land. Det første, at jernbanen bliver introduceret, grundlagt og breder sig for et stort net, at det går hurtigere over land end over vand. Så nu kom vand til at skille. Nu blev man nødt til at bygge broer og færger og lave tunneler og sådan noget, for at få landet til at hænge sammen. Så det er en milepæl i Danmarks udvikling og gennem Danmarks industrialisering. Den første bane var privat ejet, det var den sjællandske jernbaneselskab, der drev den. Det var først i 1880'erne, at staten gik ind og overtog de jernbaner, der var i Danmark, og nogle af dem, og lavede DSB. Fordi man mente, at staten skulle varetage, staten skulle have kontrol med infrastrukturen, så vigtigt var det. Allerede i 30'erne begyndte det at gå tilbage, især med de små baner, fordi bilen kom og udkonkurrerede jernbanen på de små strækninger. Altså, jeg har jo kun de store baner tilbage i dag. Og de har jo en stor fremtid, hvis politikerne ved det. Det handler om stenkullet, at få frigjort den energi og transformeret det over til mekanisk energi. Det var vel drengens fascination af teknik, kraft, damp, action, bevægelse, store mænd, køre i tog. Alle drømte jo om enten at blive brandmænd eller lokomotivfører, men det gjorde jeg altså også. Det at komme ind på hovedbanegården og opleve dampen, røgen, larmen, spektaklet, de internationale tog med de mange farver på vognene og de udenlandske konduktører og det leben, der var der, det var meget, meget fascinerende. Så det kan jeg godt stå og tilbringe mange timer, stå og glo på, simpelthen. Men man skulle have en perronbillet. Man kunne ikke bare gå ind og så stå og kigge. Man skulle ikke gå op og købe en billet til 50 øre land for at gå ned. Så sad der, man kunne ikke gå ned på perron, så man er klippet sådan med sådan en tank, som man kunne gå ind. Ellers kørte jeg så rundt i Nordsjælland, og så havde man jo noget, der hed feriebilletter. Det var nogle billetter, man fik hvis man gå ned på skolens kontor, så fik man en stor hvid lap, og det var sommerferie, så kunne man tage gratis til Jylland. Dengang troede jeg jo, at jeg var den eneste, der interesserede mig for sådan noget. Det var ikke noget, man ser højt. Nu har jeg været med siden snart 60'erne, så det har jo også udviklet sig. I gamle dage, der tog vi på udflugter, og desværre, når baner skulle nedlægges, afskedsture og den slags ting. Og der er lysbilleder aften og foredrag, og der blev udsendt massevis af bøger, og tidsskriftet Jernbanen kommer regelmæssigt med nyt og gammelt og så videre. Sådan en rigtig sund hobby. Okay. Er du vel tænkt? Er du i Mellemskov? Så var det jo tider, hvor... Det var tider. Det er et stort øjeblik, det her. Kig ud over landskabet. Tænk over tilværelsen. Ha' det godt. Ja, i god måde.